Der er valg til KU's bestyrelse. På liste Akademisk Balance arbejder vi for emner og problemstillinger, som er centrale for dit akademiske liv. Som vipper bliver vi løbende bedømt, og sådan skal det være. Vi vil sikre, at KU's nye meriteringskriterier implementeres, så både forskning og undervisning tilgodeses. Og således, at vi i forskergrupper og på sektioner i fællesskab kan opfylde universitetets kerneydelser. Vi arbejder for, at de generøse bevillinger fra store private og offentlige fonde ikke bevirker, at de små forskningsområder bliver klemt. Vi vil styrke samarbejdet på tværs af fakulteterne, så vi lettere kan have fælles undervisning, vejledning og forskning. Vi ønsker at øge samarbejdet med de øvrige danske universiteter, så vi samlet kan påvirke balancen mellem basismidler og strategisk funding. Vi arbejder for, at KU's strategier, visioner og administrative reformer skal hjælpe det videnskabelige personale, og ikke blot skabe ekstra arbejdsopgaver. Vi ønsker akademisk balance. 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 Brug din stemme på liste Akademisk Balance. Læs vores fulde valgprogram på KU's valgsite.